der. Tusind tak for 900 abonnenter på YouTube. Jeg er simpelthen ramlet 900 abonnenter. Let's go boys and girls. Hvis du ikke har gjort det nu, så tryk lige abonner hernede. Så det er stor pris for. Og lad os komme i gang med Q&A spørgsmål. Let's go. Woo! Tusind tak fordi I har abonneret på min YouTube kanal. Og lad os komme i gang med en masse spørgsmål. Der er masser af spørgsmål. Jeg tror ikke, jeg kan følge med med dem. Men lad os komme i gang lige op. Okay, jeg prøver simpelthen, at jeg kan få det op på skærmen. Og med en lyd, poplyd herovre. Så må jeg simpelthen, det kommer frem. Jeg ved ikke, om jeg kan finde ud af det. Så jeg siger det bare. Lad os komme i gang her. Nå, lad os komme i gang her. Gør lige over med mig. Jeg er lige vågnet og så lidt træt. Og ja, så. Men I vil gerne have min nyhed så specielt ud nu her. Så hvorfor ikke bare lave den nu så? Og det første spørgsmål er, hvor jeg arbejder henne. Jeg vil ikke lige sige, hvor direkte jeg arbejder, men jeg arbejder i flexjob, og jeg arbejder i bladbutik, og jeg er lærermand, der var ud, og ja. Og så arbejder jeg bare nogle timer der, så. Nummer to spørgsmål. Hvordan har du været single i 30 år, og har du for høje standarder? Jeg har ikke for høje standarder, synes jeg ikke selv. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har været single i 30 år. Og nummer to spørgsmål. Hvad er din yndlingsdrink? Jeg vil nok sige mokai, eller, nej, det er nok ikke en drink, men eller er det en isbjørn? Isbjørn, den er god, kan jeg godt varmt anbefale isbjørn. Det kan jeg godt lide. Det er også en drink, er det ikke det? Det tror jeg, det er. Isbjørn eller mokai? Mokai! Nummer 3 spørgsmål. Så ligger man 900 så spidsel. Og her er et par spørgsmål. 2000 mange tak. Og der er et spørgsmål her. Kontaktlinser eller briller, når man gamer? Og jeg vil nok sige briller, men de er så lidt træls ved headsetet, fordi at, ja, når man rammer herude siden her med headsetet, det kan godt være lidt irriterende. Nummer 4. Tillykke med 900 så special. Her er der lige et par spørgsmål til dig, Mikkel. 2000 tak for, at jeg har rundet 900 abonnenter. Hvad er min yndlingspizza? Og det er nok med pizza med skinke eller med kebab, tænker jeg. Og så med dressing. Selvfølgelig, det skal vi huske på. Dressing, det er godt. Mm. Nummer 5 der spørgsmål. Tillykke Mikkel, det er stort. Og så står der, der er du en meet. Jeg ved ikke lige, hvad det betyder. Om det er meet up, eller hvad det er. Jeg ved ikke, om det er et meet up. Jeg kan ikke lige svare på det. Meet and greet, eller hvad der står. Jeg ved det ikke helt. Men ja, ja, lad os stille spørgsmålet op. Hvis det er meet up, jeg ved ikke. Jeg har måske overvejet at lave meet up i Aalborg, måske. På et tidspunkt, hvis det er det, han mener. Jeg ved ikke, om det er. Men ja, jeg laver meet up i Aalborg på et tidspunkt. Det kommer nok til at være, jeg ved ikke hvornår. Nu må vi se, om der kommer meet up i den her år eller næste år. Jeg ved ikke, om det var det, han mente, om det var meet up. Nummer 6 spørgsmål. Det ligger med 900 abonnenter. Tusind tak. Og så står der soon 1000 subs. Let's go, man. Tusind tak. Og hvad jeg arbejder med, det er simpelthen som lærermand. Og ja, jeg pakker varer ud, og jeg vil helst ikke lige sige, hvor jeg arbejder, fordi ja. Så ved man, så har man ikke sådan et meget privat liv og sådan noget. Men jeg arbejder som flexjob og chokolade og pakker varer ud og ordner ting og sager og... Nummer 7. Hvad er din drøm i forhold til et job med YouTube? Jeg tror ikke, jeg kommer til at kunne leve af YouTube, desværre. Jeg kan se, at jeg har fået rigtig mange visninger på mine kanaler, og det sætter jeg stort tak for, at I alle sammen ser med. Og ja, nogle gange er der lidt hårde tider med YouTube, og sådan er det jo. Jeg tror ikke, jeg kommer til at leve af YouTube, fordi at, jeg er jo flexjob og... Jeg hygger mig med det, og det er bare min fritid, det er med YouTube. Og jeg kommer til at leve af YouTube desværre. Jeg er virkelig ramme mange abonnenter og visninger fremover. Det er svært. Så jeg tror ikke, jeg kommer til at leve af det. Ja, det gør jeg nok ikke. Nu er jeg i flexjob og hygger mig med det, og så det her det er bare min fritid med YouTube. Nummer 8 spørgsmål. Hvad er min yndlingstips? Det er nok sour cream and onion, tænker jeg. Ja, med Kims tips der. Jeg tænker, det er den. Den grønne dør. Nummer 9 spørgsmål. Nej, jeg er simpelthen i tvivl om, du kan lide juleøl. Ja, det er også lidt selv, om jeg kan lide juleøl. Nej, jeg kan nok ikke lide det, desværre. Det er så lidt blandet, jeg kan lide øl nogle gange, når jeg er stiv. Og... Nummer 10 spørgsmål. Her er der simpelthen mange spørgsmål her. Hvad er din yndlings takeaway? Det vil nok sige Just Eat. Er nok den bedste side. Ja, jeg tør ikke til andre sider. Hvis der er andre sider, jeg kender den, jeg kender, og har jeg nogle favoritsteder at take away. Jeg vil nok ikke sige, hvor jeg tager det hen af. Altså take away, hvad for nogle butikker. Det vil nok være lidt dumt at sige det på YouTube her. Hvad er din bedste råd til at holde budget op og køre? Ja, det er også lidt svært, synes jeg, at svare på. Altså en god pasta ret vil altid være godt med ost og eventuelt bacon på. Og den er altid billig og nem og 5 kroner eller sådan noget. Jeg ved ikke, om det er stigende, det ved jeg selvfølgelig ikke. Efter det med krigerne. Men en god pastret er altid god. Hvad er mine top 3 yndlingsvideoer, jeg har lavet? Nu begynder vi sådan at tænke lidt, ikke? Det er den nyeste nytårstale, synes jeg, der var okay i går. Det var en af mine nytårsvlog, det var 2. Måske min ferievlog, synes jeg, der var også god. Så det var 3. Nummer 11, og så lige mit ettal med der. Kæmpe stort tillykke. Hvorfor starter du på YouTube? Tusind tak. Og hvorfor starter jeg på YouTube? Ja, det er et godt spørgsmål. Måske jeg ikke rigtig havde nogen venner og sådan lidt.
Altså, jeg havde venner i folkeskolen, og så er de så flyttet ud i storbyer nu, og ja, jeg har ikke rigtig flere venner-agtigt. Så det var måske egentlig derfor, jeg startede på YouTube med, at fordi jeg kedede mig for meget, og har dem stadigvæk de venner, jeg har, og ja, men de er bare rejst ud i storbyer, og København, og Aarhus, og Aalborg og sådan noget, så. Så det er egentlig derfor, at vi måske ikke er sammen med så mange, fordi de er flyttet til større byer og sådan noget, så. Men det er nok på grund af deres uddannelse og sådan noget. Så. Nummer 12 spørgsmål, og med et total mere. Hej Mikkel, hvor længe har du været Madrid-fan? Og hvorfor er det lige dem, du holder med? Det er et rigtig godt spørgsmål. Real Madrid jo, selvfølgelig. Ja, hvorfor jeg holder lige præcis med dem her? Det gør jeg simpelthen, for det er et meget okay godt hold. Jeg kan rigtig godt lide dem. Gør det ikke godt lige for tiden, og det er mega nederen. Hvorfor jeg lige holder med dem, det er nok fordi, jeg synes, at det gør det godt. Og sådan noget, måske ikke lige nu gør det, men ellers plejer de at gøre det godt. Jeg kan godt lide deres klub. Ikke så vildt med deres træner lige nu. Sådan lidt nederen, men sådan er det jo. Alle klubber kan ikke lige være gode alle dage. Jeg har holdt med dem siden 7 år siden, og det er bare et klub, jeg har holdt med i lang tid. Så er det et spørgsmål her, og med et tværtid der. Så let's go, man! Let's go, man! Kom så! Nummer 14, altså med et 4-tal. Hvad var det første, du nogensinde har spillet? Eller hvilken spil? Var det fra PlayStation, eller Nintendo 64, eller PlayStation 1, eller... Okay, husk det. Måske det var sådan noget med Pokémon, hvis det er Nintendo. Tænker, det var Pokémon, og så... PlayStation 1, det må være... Kan de tænke noget boksespil eller sådan noget? Jeg kan ikke helt huske det. Måske noget strategispil eller sådan noget. Nej, det er nok, tænker jeg. Det var jeg meget glad for, strategi. Nummer 15, og så med et 5-tal her. Okay, her er der simpelthen mange spørgsmål. Og her bliver jeg nødt til at lige læse op her. Så her. Jeg glæder mig til din Q&A, og jeg er sikker på, at 2013 bliver et fantastisk år for Gamer Mikkel og YouTube-kanalen. Mine spørgsmål til din Q&A. Nummer 1. Hvad er din favoritfilm og serie? Jeg ser ikke så mange serieagtige og film. Det er måske sådan noget Far til 4 eller sådan noget. Helt børnefilm. Helt tilbage i lang tid. Og jeg kan godt lide sådan nogle serier, jeg fik helt tilbage af. Det er nok sådan noget barndom noget. Ligesom med WoW Classic og World of Warcraft med det. Sådan noget barndom kan jeg godt lide spil. Og Starcraft og sådan lidt. Har du nogle søstre? Jeg har en lille søster, og hun har en kæreste. Hvis du havde superkraft, hvilken superkraft ville du så have? Så vil jeg nok have en usynlig kraft, hvor man kan gøre sig usynlig. Eller teleport, hvor man teleporter sig væk. Og ja, jeg ved ikke lige hvad jeg ellers vil have superkraft, hvis jeg vil have. Måske hurtighed, som er fjul. Hvilken er det et yndlingsdyr? Yndlingsdyr, der vil jeg nok sige en hund eller en kat. Jeg er sådan blandet. Mest en hund nok. Hvis jeg skulle have en yndlingsdyr. Hvilken årstid kan du bedst lide? Forår, vinter eller sommer? Jeg vil nok sige sommer. Vil jeg nok sige. Nummer 16, og så er med et 6-tal her. Håber jeg tæller rigtigt. Tillykke med snart 900 subs. Abonnenter Mikkel. Tusind tak. Og så står der her, hvilken tre ting. Hvis du måtte tage tre ting med på en øde ø, hvad for nogle ting skal der så være med? Jeg har det. Nummer 1, tandpasta og tandbørste. Skal huske at børste tænder. Og nummer 2 her, det må være måske en dame, man lige kan hygge sig med. Nummer 3, måske noget, man kan sove med, eller et telt, eller... Jeg kunne ikke rigtig finde på noget, desværre, men ja, det var dem, jeg kunne finde på. Nummer 16. Eller er det 17? Jeg ved faktisk ikke helt, jeg beklager, hvis det er noget fejl. Men så, hvad er din yndlingsspil? Det er simpelthen, en yndlingsspil, det må være Hearthstone, eller Starcraft, eller World of Warcraft lige nu. Jeg vil nok også snart spille noget League of Legends. Jeg kommer desværre ikke til at spille med folk. Jeg ser, at folk har skrevet til mig, at jeg gerne vil spille med dem, og ja, det gør jeg desværre ikke. Jeg spiller desværre ikke, men jeg har desværre ikke tid til. Måske i fremtiden, det ved jeg ikke. Og tusind tak, fordi I abonnerer på min kanal med 900 abonnenter. Og med 1000 subs, jeg har vand i hovedet her. Og jeg har spandet klar her. Det er ikke også stor, men så kan man se igennem med vandet her. Det synes jeg, det er ret smart. Den her til 500 kroner, den her spand her, der kan lyse og alt muligt. Så, og der kommer isterninger i selvfølgelig. Og så rødt til 1000 subs. Tusind tak, fordi I har stillet med. Og nær hernede. Og måske jeg laver flere Q&A i fremtiden. Det får vi se på. Valgtid, det nærmer sig snart. Det bliver koldt.